Du går ind på App Store'en og downloader den app, du vil bruge, og i det her tilfælde så har jeg Endomondo. Den er så lagt ind, og så har man nogle indstillinger i forhold til din vægt og om du vil bruge miles eller kilometer. Og så ser den sådan her ud, når du vil til at gå i gang. Her kan du så vælge, om du vil have en basistræning, eller du vil sætte et distancemål, hvor man så kan gå ind og sige, at jeg skal løbe 18 km, og så har den det stående her. Og så starter man. Her kan man så se på kortet, at hvis man ellers bevæger sig, at den så fik en og så stopper man. Og får det gemt, og når det så er gemt, så har man en rute her, vist på et Google-kort, hvor man kan se, hvor man har løbet, man kan zoome ind på det. Og du kan gå ind og tage dine split-tider, og så får du så at vide, hvor du har været en skildpadde eller en hare. Meget simpelt, og det her vil det opsummere alle dine træninger.